15 kroner. For en vand? Ja. Men hvis vi også betaler. Ja. Det fandt ikke til billeder af mig. Det vender bare hovedet. Han filmer. Nå. Du kan se det på YouTube i aften. Du må gerne bløre mit billede, eller mit hoved hedder det. Ret mini, så er de bange, Karin. Næste gang er, når vi synger op, så vil jeg gerne ryge til manden med hætter på. Vi hætter på. Det er virkelig, Ja, okay. Ja.